og så lillefingeren den anden her. Og så placerer man tommelfingeren her. Og så tager man og lægger sine 3 fingre herpå. Og så er der far, der er mi, der er so, der er do, der er re. Det er i hvert fald dem, vi har lært. Og så efter det, så har vi jo rigtig gode venner med de andre kor, når vi skal synge. Ja, det er egentlig bare sjovt, og bagefter så hygger man en masse sammen med sine venner. Ej, det er sindssygt fedt. Jeg må sige, altså de 2, Jens og Madeleine, vi har fået fra Horsens, der kommer her for at hjælpe os med at lave det orkestermester, de er vildt dygtige. Jeg synes jo, det er mega fedt. Ja, det har virkelig været en øjenåbner og en positiv oplevelse. Jeg er 100% med selv. Ja, jeg synes, det er fedt at synge sammen med dem. Når det fungerer, og når det virker, så er det for mig noget af det mest meningsfulde.